Hej og velkommen til. I må undskylde, der vi ikke har været så, eller ikke kommet så mange videoer op på det sidste. Men det er fordi, vi har været på ferie, og så har vi kørt en masse på løbehjul, og så har vi ikke skejtet så meget. Og vi vil lave en lille vlog i dag. Og nu kommer der lidt clips. Og lidt fails til sidst. Clean bitch. Ja, jeg vil bare lige sige, at der kommer måske en video op i overmorgen, hvor vi spiller en på Lintic Craft. Hvordan lige blev reset? Ja, så det er lidt sygt nederen. Men vi er allerede sådan lidt i gang, så vi er lidt snydt lidt. Så. Det er begge to celler. Ja. Så det var lige det, jeg ville sige. Kom der nogle flere clips. Ja. Husk dem og kør med hjelm. Det er meget vigtigt, hvis nu I skulle falde. Sygt boost! Var den egentlig catch? Det synes jeg var lige... Ja. Ja. Du skal sådan holde. Vi er lige på vej ned og hente noget at drikke. Ja. Og så har vi kameramanden. Og Peter prøver, at vi skal hente noget at drikke. Ja. Men hvor er det den? Rema hvad? Jeg tager lige om der, mens vi tager der. Og husk, at I må rigtig gerne like. Og smid en kommentar, hvad vi skal lave i vores næste video. Peter! Ja? Pølse. Så jeg klipper lige, når vi kommer ned til Rema. Ses! Så er vi ved at være på Rema. Det er lige derovre. Erlensen, hvad er status? Status er, at Rema har lukket. Og Rema! Nej! Hallo Peter! Jeg kører ikke op til Netto. Ja, det var så for den her vlog. Det bliver ikke lige så langt, men det er fint nok. Og jeg har lige fundet et værelse, så I kan lige få en lille roomtur. Vi kommer ind her. Så har jeg sådan en lille reol her. Min søsters, den har hun ikke plads til på hendes værelse, fordi jeg har fået hendes gamle, eller hendes værelse, og så har hun fået mit, og mit er mindre, så det er ikke plads til. Her er min seng. Og det der jeg sover sådan lidt, så har jeg nogle gamle skolebøger og sådan noget. Og her har jeg mit tv, altså der har jeg sådan, ja, ting og sådan noget. Her har jeg et vinkøleskab til, når jeg holder lagen, skoletasker.
og Playstation, og så en masse ting, hvor jeg har mine ting i. Og så her er mit setup. Jeg ved det ikke så godt. Men det er så jeg sidder og spiller og sådan noget. Jeg måske lidt ruder, men vi er ikke helt færdige med vores værelse. Der kommer en hund lige. Ja. Jeg vil sådan sige lidt min computer. Det er en Shark et eller andet, jeg kan ikke huske hvad den hedder.